misinformeret. Dem, der tjener mere og afleverer meget, og nu afleverer lidt mindre, ja, de afleverer så mere mindre, end dem, der tjener lidt mindre og afleverer mindre, men altså så afleverer mindre mindre. Yes. Yo, skinny bitch going down. Kommer ikke til at ske? Jo. Velkommen. Hej. Til Misinformeret Podcast. Ja, velkommen. Jeg vil lige starte med at sige, at introen, det er fordi, at Nevler, han er i gang med at lægge op til et spil, Settlers of Catan, hvor han endelig skal få endnu en omgang tæsk. Jeg tror næppe, jeg får tæsk i det her. Jeg tror nok lige, du får tæsk i det her. Sådan en pleb som dig. Mm. For lige sådan en byggekort. Ja, tak skal du have. Tak skal du have. Ja, så jeg er lidt mere koncentreret lige nu, fordi jeg skal lige lægge det her frem. Ja, så er du klar til at få tæsk. Jeg får ikke tæsk. Altså, jeg vil godt sige, første gang jeg nogensinde spillede et spil Settlers of Catan med dig, yes, der tabte jeg. Ja, det gjorde du. Det der vandt jeg. Der vandt du. Så, altså, det er jo en 100% sejr, jeg har. Ja. Så lad os da se, hvordan det går i dag. Jamen, du får tæsk. Vi spiller bare det almindelige grundspillet, uden nogen udvidelser eller noget som helst. Fordi Andreas har ikke prøvet at udvide sig endnu. Mm. Nej, det er ikke. Det er kun dig. Ja. Indsatsen. 50 kroner. Vil du Vi spiller om penge. Jeg spiller kun om penge. Mig og Mads, vi spiller om cigaretter. Spiller I om cigaretter? Ja, der er ikke nogen, der stryger, vi spiller om cigaretter. Men så fik du så nogle cigaretter af ham? Nej, for han ryger jo ikke. Han havde ikke nogen. Jamen, havde du så tænkt dig at give ham cigaretter, hvis han har vundet? Altså, hvis jeg siger ja, tror du så på mig? Nej, jeg gør ej. Nå. Du har ikke tænkt dig at give ham skid? Nå, men det var i hvert fald det, der var planen. Det er fordi, jeg har set i fængslen, ikke også? At der er prisen, det er jo cigaretter. Ja, jamen, der koster det jo. Ja, ja. Der spiller man jo om cigaretter. I hvert fald i fængselsfilmen, ikke? Jo, jo. Så tænkte jeg lidt, at det skulle mig med også gøre. Cool. Hvad farve vil du være? Jeg skal være gul. Vil du være gul? Ja, jeg er altid gul. Jeg er altid gul. Det er fordi gul, det er den falske farve. Er det en falsk farve? Mm. Kan du forklare mig, hvorfor det er en falsk farve? Jamen det er den der konnotation fra dansktimerne om, at gul, det var falskhed og sådan noget. Og jeg har min pokerface oven. Åh, okay. Men du ved jo godt, jeg kan se alt, hvad du gør. Jeg kan godt se, hvor du ligger inden brik og sådan noget. Ja, men du kan ikke se, hvordan det er gennem min kort. Ja. Vi er enige om, vi forklarer ikke altså reglerne og sådan noget for Settlers of Catan, fordi der sidder garanteret nogle nørder, der hører det her, som ved det. Som ved det meget bedre end os. Og lad os bare sige det sådan her. Vi ved egentlig ikke, om det er de rigtige regler, vi spiller efter. Og det er de rigtige regler, vi spiller efter. Men der er jo altid en eller anden, sige, hvis man læser i den udvidede regelbog, side 17 et eller andet, så må en vej ikke være længere end, du ved. Ja. Det kan da godt være. Det kan da ikke afvise. Jeg er blå. Er du blå? Ja, team blå. Så er det meget vigtigt, at man stiller sine figurer pænt op. Ja. Det er sådan en, det er sådan nærmest en lille ritual. Jeg var inde i Aalborg i dag. Jeg har ferie. Og jeg er så misundelig. Ja, yeah. Jeg er stadig ferie. Jeg er stadig juleferie. Meget mærkelig juleferie midt i januar. Eller starten af januar. Men der kommer til at se en ting. Det der fænomen der med de der møder på barsel, ikke også? Mm. Hold kæft. Det er irriterende, når de bevæger sig rundt i byen. De har jo ikke andet end tid. Nej, nej. De har jo ikke andet end tid. Og så står de og taler til deres barn, selvom barnet ligger os over. Ja. Og så, i barnevognen. Så har de den mest hoven attitude til ting, fordi de mener, de har jo det mest vigtige job i verden. Så deres mening og holdninger, alt hvad de laver, det skal jo i forreste række. Mm. Og det skal to mænd åbenbart ikke, som bare kan uhygge sig og drikke kaffe. Jeg fik en espresso macchiato. Nej. Jo. Den er god. Ja, den smagte af stærk kaffe. Det er jo også ret meget det, det er, ikke? Jo, jo. Er du klar? Jeg er klar. Okay, vil du starte med at lægge en by og en vej op? Jamen, det vil jeg godt. Du skal vide, at jeg er meget, meget træls med det her. Så jeg lægger en lille by her. Okay. Og så lægger jeg den også
her. Okay. Færre. Ja. Så lægger jeg en her, så jeg kan få noget. Nogle får. Og noget stags. Og så bygger jeg en vej. Hernede så. Vil du lægge en med? Det vil jeg da godt. Så vil jeg have en her. Jeg skyder med spredehavl. Det gør du godt nok. Du spreder alt, hvad du har lært. Og lad os bare sige det sådan her. Det er ret meget. Ja. Der kan jeg spredes. Ja. Så lægger jeg en der. Lægger en vej her. Ja. Ja? Ja. Godt nok. Så går vi i gang. Ja. Vil du slå først? Du er gæst. Skal jeg slå først? Ja. Altså, jeg må sige, efter 8. Yes. Så er der ressourcer til Nikolaj. Og du får endda 2. Jeg får 2. Altså, jeg må være helt ærlig at sige, at jeg har aldrig spillet Settlers of Catan, før du viste mig det her første gang. Det var jo den 28. 29. Ja, 27. december. Ja. 9. Har du noget på 9? Du har noget... Jeg har sgu noget hø. Ja. Der må jeg simpelthen sige, at det greb mig. Ja. Det greb mig. Så meget, at jeg har lyst til at spille det hver dag resten af mit liv. Jamen, jeg er også blevet meget sådan en brætspilsfyr nu, efter jeg har fået det her. Nej. Har jeg fået... Jeg slog 7. Så må du flytte 20. Jeg flytter lige 20. En god hø 20. Det var sagens. Kan du beslutte dig? Jeg vil have den lige her. Du skal ikke have nogen sten. Okay. Og så vil jeg godt lige have en din kort. Ja, du skal ikke have nogen sten. Ja. Men nej, jeg har også sidenhen købt udvidelsen og 2 brætspil mere. Og jeg var inde i brætspilsforsyningen i Aalborg i dag, for eksempel, der var noget ekstra interessant. Der fandt du jo et Settlers med Star Trek, og der må jeg indrømme, at der var jeg altså solgt. Ja. Det er dig. Jeg skal have noget halm. Det er åbenbart det, jeg kan få. Det er det, du kan. Det er det, du må. Få noget tør gammel halm. Tør gammel halm. 11. Høg til Nicolaj. Og høg og ler. Skal du have lidt ler? Ja, tak. Sådan der. Nå. Men Nicolaj. Ja. Nu er det jo det er blevet nyt år, ikke også? Yes. Og jeg tænkte over en ting. Yes! Jeg får både... Kæft, jeg har meget halm. Nå. Jeg tror, det er meget vigtigt, at når vi spiller det her, så holder vi fokus på det, vi er ved at sige, for så bliver der meget mange opbrudte sætninger. Mm, ja, men jeg var nødt til at sige yes, fordi jeg fik 2 ressourcer på en femmer. Yes, nå, hvad så? Nå. Det er jo blevet 2018. Vi har haft et helt år nu. Ja, til at starte en podcast ud. Ja. Nu er vi jo blevet trendsetter. Vi er jo en del af Medie Danmark. Vi er jo blandt de mest lyttede podcast til Danmark. Det er vi. Går jeg ud fra. Uden at se nogen undersøgelser eller noget som helst, så går jeg ud fra det samme, ja. Ja, men vi har da i hvert fald et par 100 lyt i år. Super. Okay, jeg er nødt til at sige, at vi har 50. Ja, ja. Men det er da okay for et dage. Det er da fint, for der er ingen, der kender os. Men det jeg vil sige, det er, når nu vi er blevet trendsetter. Ja, trendsetter. Jeg synes, vi skal sætte os en sag, for vi skal se, om vi kan udbrede en sag i Danmark. Ja, det er jeg med på. Det er faktisk noget, jeg har gået og tænkt over. Jeg ved, du også har gået og tænkt over det. Mm. Og det synes jeg faktisk kunne være fedt. Hvad så? Så et eller andet, vi vil kæmpe for. Hvad som, så? Et eller andet, vi vil kæmpe for, som man ligesom kan sige, det her det vil vi lave om til næste år. Og det er? Vi skal da have en ting hver. Nå, det er fordi, du vil have en anden ting. Vi skal have en ting hver. Nå, så det er sådan... Vi skal jo have hver vores mærkesag, så skal vi se, hvad der går bedst. Skidegod idé. Men skal det være sådan, det skal ikke være sådan nyt at fortsætte, det skal være sådan et eller andet, vi vil uge i verden med. Det skal være sådan en kors. Skal en kors. En mærkesag, siger du? Ja, vi skal have en mærkesag. Åh, det er faktisk skidespændende. Altså, det skal være, altså, havde vi været politikere, ikke også, så er det her, vi skulle vælges ind som borgmester på. Jeg har en. Jeg ved, hvad det er. Ja. Jeg slår mig så hårdt ned på rygning. Jeg er færdig med rygning.
Mm. Jeg er færdig med rygen. Og nu skal jeg fortælle hvorfor. Mm-hmm. Jeg er færdig med folk, der ryger på gader og stræder og i gågader. For ja. Jeg er så træt af at skulle gå bag folk, der ryger. Mm. For jeg hader, at de skal gå der helt hoven og gå og smøge den og blæse deres lugt ud i mit hoved. Ja. Så kan man godt sige, nyløg, de er udenfor. Det er skide lige meget, om de står udenfor et lille lokal. De omringer af mennesker, og det er pisse træls. Og børn, de er også omringer af børn. Ja, børn, det er næsten det værste. Ja, og til med, nu må man ikke ryge i buskue og noget længere. Jamen, det er jo fucking lige meget. De står alligevel bare lige ude på den anden side og blæser røgen ind i hovedet på folk alligevel. Ja, ja. Men det er også fordi, at folk, der ryger, de er jo nogle dickbags. Europækhoveder. Altså, de mener jo selv, de ejer verden. Jeg mener, at hvis man skal ryge, så skal man kunne gøre det inden for sin egen matrikel. Og ja. Udover det, så er det bare, så er det holdet væk med det rygninglor. Ja, jamen jeg er fuld. Det er usundt for dig selv og for alle andre, så lad være. Er det ikke fordi, jeg skal være en hovmskider, for jeg både drikker og spiser usundt og hele lortet. Men at jeg drikker, får ikke andre mennesker til at lugte. Og giver ikke andre mennesker cancer. Mm. Og det kan godt være, hvis jeg sidder og siger noget pis, så får de cancer i hovedet af det. Men cancer i øregangen. Ja, cancer i øregangen. Men det er jo ikke noget med det at gøre. Mm. Fedt. Det er lige Andreas lige bygget en sæt. Ja, det er bygget. Det er fordi, jeg er jo nærmest pilgrim. Var det, slog du, eller? Ja, jeg slog dig. Jamen, det er jo syv, og så rykte det. Ja, men jeg skal lige finde ud af, hvor jeg vil rykke hen her. Nå, skal vi så ikke rykke... Vi tager lige den her 20 her, ikke også? Mm. Så rykker vi den derop. Ja, nå. Det er godt nok. Og du har ikke nogen kort? Nej, jeg har ikke nogen kort. Nå. Har du noget, du sådan ved? Ja, men jeg vil sige, at min er faktisk ret meget op i din. Det er en nejne. En nejne? Ja. Jeg får lige lidt, hø her. Mm. Fordi, hvis der er noget, jeg hader, det er simpelthen fordi, nu har jeg har jo valgt at være... At være storsindet. Hmm. Jeg har jo de sidste år, jeg har jo ellers, på job har jeg jo min balsal. Ja. Mit kontor. Ja. Mit kæmpe kontor. Yes. Det er ikke så kæmpe mere. Hvorfor ikke? Men det er det jo ikke, fordi nu er det jo blevet invaderet. Kakelakker? Nej. Jeg har jo fået en mand permanent til at sidde derinde. Åh nej, skal han sidde der permanent? Han skal sidde der permanent. Jeg har simpelthen fået en undersøgt igen. Nå. Undskyld, jeg har fået en ansat igen. Okay. Nej, jeg har fået mig en ansat igen. Det er skide rart. Men han skal have et sted, hvor han skal sidde hen. Mm-hmm. Han sidder og koder. Sidder og programmerer og alle de her ting. Og det er sådan mig, der har ansvaret for det. Så man har jo valgt at placere ham inde ved mig, sådan at jeg er tæt på ham og ligesom kan følge med i, hvad der sker. Ja. Hvor jeg sådan tænker, jamen, hvad fanden skal du kunne følge med i? Jeg kan jo ikke, altså jeg kan spørge ham, hey, hvor langt er du kommet? Hvor lang tid forventer du dig tilbage? Det kunne jeg også gøre, hvis jeg gik ind på et andet sted, et andet kontor. Men lige nu, der sidder han jo og bryder min balsal, mit ellers sendfyldte rum, hvor jeg bare kunne sidde og have min eget musik, ja. Høre den korte radioavis, yes. Spise i fred, slå alle de prutter, jeg ville. Og hold kæft, der blev altså bare pruttet igennem derinde. Ja. Det har jeg ikke mere. Men han har en lille ting. Mm-hmm. Og jeg ved, det er også noget, du har oplevet før. Ja. Og fordi jeg ved, du har oplevet det her, og jeg også nu oplever det, så er det min mærkesag for i år. Jeg er spændt på at høre det. Jeg vil have folk, de skal gå i bad og tage deodorant på hver dag. Det er fanden dans med en godt mærkesag. Jeg er så enig. Ja, og jeg vil sige, at den der med rygning passer også ret godt overens med ham, for han ryger nemlig også. Nogle gange så kommer han ind, og så hænger det bare der i jakken, og så når man kommer ind, så... Ja. Det værste er, når det lugter af gammel tobak. Jamen, det er nemlig det. Så der vil jeg sige, min mærkesag skal være... undskyld, har du husket deodorant i dag? Ja. Og når de så siger ja, det har jeg faktisk. Nå, så må det være badet, du har glemt. Ja. Fordi der er godt nok nogle gange, der kan man godt lige sidde og lave den her... Ved du hvad, jeg tror, vi skal gå i krig mod dårlige odører. Er det odøren? Det er odøren, vi går i krig med. Fordi jeg har også arbejdet sammen med nogen, som ikke har gået i bad. Og om de skal bare ud og pøle og sådan noget. Jamen, det er jo lige mig. Fordi du kan jo ikke lugte fra minut et, når vi møder på arbejde. Det er jo færdig. Det lugter jo helvede, så kommer man bare til at lugte endnu mere. Det er jo færdig, hvis du lugter du ved, 5 i 3, når inden vi er fri, så lugter du, fordi vi er pølet hele dagen, ikke også? Ja. Færdig nok. Men fra minut et kan du ikke lugte. Nej, jamen, jeg er fuldstændig enig. Kan du bygge noget? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Så det skal være... Hold kæft, mand. Det skal helt sikkert være vores... For jeg havde nemlig en kollega på et tidspunkt, og han stank, og det var lige meget, hvad tid på døgnet det var, og han stank bare. Der var også på et tidspunkt, hvor jeg arbejdede i nattevagt,
hvor vi sad inde i et rum, ligesom vi gør nu over for en anden over for et spisebord. Og det var sådan, vi sad hele natten, og så og hende her, hun røg så. Men problemet er, hun er sådan lidt, du ved, sådan en, jamen jeg vil kalde det for en uambitiøs ryger, så hun røg kun halve cigaretter hver gang. Ja, og så var det hjemmekryl. Ej. Og så havde hun den der latterlige plastikæske, de har, hvor de sad, og så smed hun halve cigaretter i, så det stank bare sådan. Det har bare lugtet forfærdeligt. Det stank så meget, du tror, er løgn. Ja. Okay, så det vi kan blive enige om, det er, at vi har begge to en odørkamp. Kamp mod dør. Kampen mod dør. Tak. Altså, vi er jo nødt til at lægge... Det kan være, vi skal lave et afsnit, Nicolaj, så. Mm-hmm. Hvor vi laver kampagnestrategier. Ja. Hvordan vil vores borgmestervalgkamp være mod dør? Jeg tænker, at man skal have det presset ind fra folkeskolen, ja. Så lige så snart de rammer armsvedesalderen, så får de... De får... Udleveret. Ja. En gang hver tredje måned får de udleveret en antiperspirant roll-on. Det er slet ikke nok. Der skal være en om måneden. De skal bruge den. De skal bruge den 30 gange. De skal lære, så skal de lære. Det er fandme en god, og det er ikke engang en joke point, det er. I gymnastik timerne, ikke også? Der skal de lære at gå ordentligt i bad. Jeg kan huske... De skal lære at tage deodorant på bagefter. Jeg kan huske, vi havde en folkeskolelærer, og jeg ved ikke, om det her det er, fordi han var pervy eller ej, men han stod og kiggede på det, når vi gik i bad, for at sikre sig, at vi alle sammen gik i bad. Hvad? Det var den samme, du havde den samme. Det var Paul Erik Særmark. Nej, jeg havde sgu aldrig Paul Erik Særmark. Havde du ikke det? Nej, jeg havde aldrig Særmark. Jamen, Særmark, det var ikke, fordi han var pervy, det var, fordi han havde fuld kontrol. Jamen, altså, han var gammel kaptajn inde i inden flåden. Ja. Og altså, vores gymnastiktimer dengang. Nu har du ikke haft ham. Vi havde jo den store gymnastiksal. Ja. Det handlede jo bare om, at vi skulle... Det er jo bare lavet sådan en stor nærmest bane, ikke? Mm-hmm. Altså, så er der sådan nogle kanter. Så skulle vi løbe i den her... i en rundkreds. Og så skulle vi lave armsving og hinke og hoppe og lægge os ned og lave armstrækker. Og så skulle vi op i ribben og sådan noget. Det var bare old school gymnastik. Og så når vi var færdige... Altså, fordi man jo rent faktisk laver noget, man svedte jo af helvede ting. Så når han gik ud, så stod han bare med armen over kors, og så hvis man bare lige sådan hurtigt gik bad, du kan godt gå ind igen. Det er sådan noget, vi skal have tilbage. Ja. Fordi hvis de lærer fra barnsben af, hvordan man gør, ikke også? Det er også derfor, jeg, når jeg går i svømmeren nu, så tager jeg badebukserne af og vasker min private parts. Hmm. Og det er ren instinkt, fordi det kom fra dengang, man havde svømning i folderen. Jamen, det gjorde det. Så det er det, vi skal indføre. Fordi jeg kan godt være på den uddannelse, jeg vil have nu, der har man et minimumskrav nu, med at du så minimum skal kunne lægge to og to sammen og kunne læse lidt. Ja. Så skal man fandme som minimumsgrav også kunne finde ud af at tage et bad og tage deodorant på. Man skal forstå vigtigheden i at tage et bad. Altså hygiejne. Ja. Det er nærmest at få et hygiejnebevis. Ja. Og så skal vi en eller anden måde have gjort det sådan. Vi skal have gjort det kikset at ryge. Fordi rygning er på vej tilbage, fordi at... vi er nødt til at finde sådan nogle Steve Urkel-typer, så der ryger. Vi er nødt til at vise, at folk, der er seje, der går i denimjak og denim shorts og sådan noget, du ved, eller denim bukser, dem, som er i fuld denim-sæt, som gør det fede, de må ikke ryge. De skal være antiryger. Jamen for helvede, Andreas, der er ingen, der vil tro på det, hvis de ikke ryger. Nej, det ved jeg godt, men vi er nødt til at prøve. Du kan ikke have skalborsættet på uden at ryge. Jeg ved det godt, men det er bare fordi, Nicolaj. Jeg ved ikke, hvad der ellers skulle være influences. Jamen fordi... Grunden til, at vi ikke ryger, ikke også? Det var fordi, vores forældre røg. Ja, jeg synes, det lugtede helvede. Det var så nederen. Alle røg, det var bare sådan, det var ulækkert og grimme tænder og sådan noget. Vi ryger, ikke? Mm. Det er den generation. Arh, vi ryger da lige en cigar til nytår. Og en tismand. Hvad? Hvad? Og så dem, der er nu, det er bare sådan noget, det er sådan fucking square, ikke at ryge, og det er sådan lidt at bryde med normen. Det er det, der jeg fortalte dem sidste gang med de kulturradikale elitære. Ja, det er vores nye segment. Yes. Ja. De vil altså gerne bryde med noget. Mm. Og alle de der forpulte blogger og pisse møg, også, de vil jo bryde med noget for at komme ind for segment. Ja. Og derfor bryder de med ikke rygetrenden. Så de begynder at ryge igen? Ja. Det er faktisk, at rygning blandt unge mennesker er stedet voldsomt. Ja, det ved jeg godt. Ja, forfærdeligt. Mm. Enig. Det er de der e-babber. Jamen også, men også bare generelt gammeldags cigaretter. Jamen jeg tror, det starter med e-babberen. Tror du det? Jeg tror, det er fordi, det er et gateway smoker. Det er et gateway drug, det er et gateway smoker. Nu gik jeg med en i dag. Mm. Som han kunne jo ikke være i sig selv, fordi han ikke havde mere snus. Hvad? Der er mange, de også blevet afhængige af snus. Snus, tobak. Jamen, ved du, det er faktisk sjovt, du siger det. Vi har det også der til drengejulefrokosten, vi jo normalt altid holder der. Der har vi da også et par stykker, der snuser den. Ja. Yeah.
Snus. Tobak. Snus. Botak. Så. Jamen det, prøv at høre. Det er faktisk, nu du siger rygning og sådan noget, ikke også? Det er faktisk også noget, jeg virkelig havde. Det er folk, der jeg ved ikke, man tager. Siger man, at man tager snus? Ja, man tager vel snus. Men jeg ved ikke, hvad man gør med snus. Man ryger det jo ikke, og man sutter jo ikke på det som sådan. Det er nej, der bare. Det ligger bare. Det ligger der bare. Skal vi tage, noget snus? Ja, man tager vel bare snus. Man tager snus. Ja. Bruger snus. Man bruger snus. Det vel. Men det jeg vil frem til med det, det er, jeg synes, det er voldsomt nødigt, at de mener jo, uh-huh. Det er virkelig irriteret det her. Jeg er virkelig irriteret over det her. De mener jo, at når de har snus, så må de jo tage det overalt. Ude på mit job, der ligger, nogle gange så ligger der bare snus på gulvet. Fordi folk, de lige har sådan der bøt der, så ryger det lidt ud. Det er lige meget. Så ligger bare lige sådan snus på gulvet, sådan en gulvtæt. Så er helvede til ulækkert. Det værste er ikke også, hvis du er tyggegummi, så man kalder dem for klamme svin. Har du lige slået? Nej, jeg, okay. Jeg har ikke lige slået. Jeg er lige i gang med at bygge et stykke med vej. Nå, det er fint. Jeg bygger lige et stykke med vej. Ja. Nej, så det er den der, hvor man bare tænker, hvorfor? Hvorfor gør du det der mod mig? Ja. Ja. P-kode. Og satans. Uheldigvis, så står du der, så jeg ikke kan få noget. Du kan ikke få et form. Mælarm for. Ja. Nej, så det vil jeg også. Drengehjulefrunk, vi har de her to kammerater der altid er på snusvognen. Og det irriterede mig grænseløst, da jeg gik og ryddede op efter vores julefrokost der, ikke også? Ja. Jeg var sgu godt ramt og alt det her. Ja. Og så ligger der bare, nede i der, hvor vi havde fået risalermangen i, ja. Så ligger der bare gammel sådan indtørret snus, der bare sidder fast, så man var nødt til at stå og grave det fri. Og det her, det er altså to normalt fungerende og fornuftige unge mænd. Som sidder hjemme ved deres kammerat. Ja, ja. Som i stedet for lige at sige, hey, jeg tager lige et stykke papir, lige at lægge den i og smide ud, eller bare går ud og smide den ud. Eller bare spytter den ud af vinduet. Ja, for den sags skyld. Så ligger de i den der fucking tallerken. 12. Der er ikke nogen, der har noget. Næ. Bøs. Det mener jeg ikke. Så det, jeg tror faktisk, at jeg vil nok skulle. Har du mere end sliben? Det tror jeg ikke. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, det har jeg. Så er det halvdelen fra dig. Fed nok. Skal lige bruge det her med. Sådan der. Men det vil sige, at vi tager kampen op mod tobaksindustrien. Det gør vi. Gud, nu er jeg nødt til at spørge om ting. Big Tobacco, ja. Betyder det, at vi på en eller anden måde bliver afskaffet? Jamen, altså, vi bliver jo likvideret. Altså, for jeg har jo set i film, ikke også, at hvis man går imod Big Meat, ja. Big Tobacco og alle de her, altså, de her lobbygrupper her rundt omkring, altså, så bliver man sgu likvideret. Og det gør man. Det er det eneste, jeg har. Ja, det er fair nok. Det vælter ind, mand. Ja. Du bliver ved med at slå alle de der syver der, så ja. Du har nærmest taget alle mine kort lige nu. Jamen, det er også rimelig pækket. Ja, det er det faktisk. Nå, men jeg starter lige med at bygge. Eller jeg bytter faktisk bare dem her til et udviklingskort. Nej. Jo. Røv. Ja, rimelig røv. Rimelig røv. Undskyld, du en røv? Og så slår jeg. Ja, det gør du. Ah, men den slår kun 8'er. Det gør jeg sådan set også. Krone i dag, kan jeg fortælle dig. Krone i dag. Ja. Så vil jeg også godt lige have lov at kommentere på vores nytårstale. Ja, hvad med den? Eftertakten på en nytårstale. Jeg ved ikke, om man kan kalde den eftertakten, fordi vi har jo haft eftertakt og analyse. Ligesom på dronningens. Ja, ja, men du kan jo godt have sidenhen siddet og tænkt lidt over. Jeg har tænkt meget over, at jeg havde den bedste tale, for det var den,
der bliver sagt mindst i, og det er også det, man skal i nytårstale. Jamen, det er rigtigt. Jeg faktisk kan give ret i, at du havde den bedste tale. Jamen, det er også det, den blev grint mest af. Ja. Til gengæld synes jeg, du havde de bedste pointer, men de var bare alt for dybe til en nytårstale. Jamen, det er rigtigt. Og så vil jeg godt lige have lov at sige en ting hurtigt. Hmm? Af os to, ja, faktisk er alle til hele det nytårsselskab, vi var til, ja, hvor jeg er den eneste. Altså, jeg skulle have oddset 500 kroner. Der regnede med, at dronningen hun nævnte Henri. Og det gjorde hun jo. Det gjorde hun jo. Til aller sidst. Ja. Og der bliver ledt op til det. Ja, ja. Ja, med Ansen der. Ja, ja, ja. Tre. Jeg skal lige bytte nogle kort. Skal du lige bytte? Det vil jeg gerne. Så jeg siger det bare lige også. Mm-hmm. Jeg havde kortet den. Jeg har ikke engang fået set statsministeren. Sjov, det er faktisk lidt træt over. Jamen, det er faktisk lidt træt over, for jeg plejer at se dem. Jeg plejer at se dem alle sammen. Og så vil jeg godt have lov at... Nu banker jeg i bordet her, ikke også? Åh, nej. Jeg banker ikke så hårdt, fordi... Nej, nej. Men... Der var dronningens nytårstal. Yes. Der var statsministerens nytårstal. Hende der fra Bagedysten, hende der er grønlænderen. Er han grønlænder fra Bagedysten? Ja, jeg tror, hun er grønlænder. Hun er for gong. Har haft en nytårstal. Hvorfor valgte DR3 at afskaffe Kirsten Birgits nytårstal i år? Jeg tror, det er, fordi den er for kontroversiel. Jeg tror, der er mange, der ikke kan se ud over satirelementet i det. Men det er jo rigtigt stadigvæk. Jo, problemet er, at den sidste hun holdt, alt hvad hun sagde, der var jo rigtigt. Hmm? Problem, det er jo bare folk, der ikke kan se bort fra satireelementet, når hun siger perker og sådan noget. Ja, ja. Men hertil vil jeg så stadigvæk sige, at det gjorde hun også det første år. Jo. Men du skal tænke på, hvor mange blide lam, vi har fået i det her land her. Ja, men det er fandme... Jeg synes, folk, de... Altså, man har jo nærmest ikke engang slået en prut i modvind. Jamen det værste er, jeg tror faktisk ikke engang, de fleste er nogle blide lam. Jeg tror bare, det er dem, der sådan er rigtig meget nogle blide lam, der taler højst. Det godt, fordi der. Alle andre sådan er mega ligeglade, men så er der sådan nogle Rasmus Brun-typer, som skriver højst. Ikke? Men jeg synes bare, den savnede jeg faktisk. Det må jeg ærligt indrømme. Altså, nu er jeg selvfølgelig også kæmpe stor fan af Kirsten Birgit og hendes nytårstal. Generelt, ja. Kirsten Birgit. Skråstræf Frederik Silius. Men den manglede jeg. Yes. Og det var jo også midt i december, de aflyste den. Kan man ikke bare gøre? Nej, man kan sgu da. Kan man ikke bare gøre? Kongeslag, du kom med der, Andreas. Hader dig. Hvorfor har du også placeret... Næste gang får du ikke lov til at placere kort. For du gør det alt for bevidst. Gør hvad alt for bevidst? Jeg lægger dem ud, så det sådan er pænt og jævnt fordelt og sådan noget. Det er da bare i orden, det er jævnt fordelt. Nej, skal det være totalt random? Jamen, det var det da også. Nej. Jeg lagde dem, som du sagde, i en cirkel. Jamen, jeg så, du sad og shufflede, men du lagde dem ned. Ej, gå lige tre kort ned. Ned. Der ligger der tre marker lige ved siden af den der. Jamen, der ligger også en der nu. Skal du bygge nu? Jeg har slået. Det er dig. Jamen, så tror jeg, at du skulle til at bygge et eller andet. Men jeg kan ikke bygge, når jeg har slået. Kan du ikke? Nej. Slå, byg. Byg, slå. Det hedder byg, slå. Gør det? Ja. Er du sikker? Det er det. Jo, men... Så afslutter man jo sin tur. Ja. Ellers så kan jeg jo bare slå byg, og så kan du bare skynde dig at slå. Den aktive søge skal det slå for op. Rostov går på turen. Det må handle, må bygge. Nej, det er ikke sådan... Det tænker jeg bare det mest naturligt, er det ikke det? I den nævnte række, du skal slå først. Gud, skal man det? Og så må du handle, og så må du bygge. Det sidste, du gør, det er bygge. Det virker virkelig Rasmus modsat for mig. Ja, men det er sådan er det. Nå, ja. Jamen, så er det sådan, vi gør fra nu her. Okay. Jamen, så starter jeg med at lige bygge. Mm-hmm. Nej, jeg skal først slå. Du skal slå først. Vi er lige... Jeg skal slå først. 4, ikke? Ah, det kan jeg godt lide. Ja. Så får du nogen der. Så får jeg endelig noget. Sådan der. Så upgrader jeg lige. Og så tager du lige dit castle. Ja. Så bygger jeg lige en by. Og
Og. Så nu når vi er i gang, så bygger jeg lige to veje. Yes. Nu er der sådan lidt... det værste er, nu er sådan inde i spillet, så jeg glemte lige, vi sidder og laver podcast. Det gør jeg ikke. Jeg var pinligt bevidst om det. Nå, jeg får et stykke med kort. Et stykke med kort? Ja. Et kort stykke? Jeg får lidt af den kort. Ja. Og så er det din tur, jeg har ikke mere hækker. Super. For mig? Nu vil jeg snart gerne have den 20. 4, så får du noget der. Jamen, jeg er simpelthen også så heldig, hva'? Mm. Hold nogle for. Ligger på for. 9. Der får du også noget. Jeg får masser nu. Nu kører det for Andreas. Nu går det, som det skal. Jeg synes ellers, vores nytår, det var fint. Jeg synes, vi havde en rigtig god aften. Ja. Den startede sådan lidt langsomt ud, men her skulle vi også lige spise. Det er jo det. Men så kom, hvis der er nogen, der mangler et godt party starter nummer, så kan jeg anbefale The Great Spirit. Ja, altså da det blev lidt for langhåret, så valgte vi jo begge to at sige, okay, det er nu. Da der begyndte at blive snakket om datingprogrammer med big data, net neutrality og boliglån, så valgte vi to at sige, hell no. Ja. I bedst, altså, jeg tror den eneste, der kan sige det bedre end vores kammerat Thomas, ellers, det ved jeg ikke, Mr. T eller sådan noget. I'm pitiful. Oh, hell no. Ja, det var det, vi sagde. Ja. Knap så kajtet. Jamen, jeg har jo slet ikke den der bassstemme der til at gøre det der. Jamen, det er også rigtigt. Men så kom Great Spirit på, og siden da, der eksploderede aftenen. Ja. Og vi tændte cigar. Eller, ja, vi tændte cigar. Det gjorde vi også, men så tændte raketter med cigar. Og vigtigt. Og jeg er nødt til at sige, jeg har det inden til næste år. Til krudt. Har du det? Jeg har et krudt ind. Sådan. Vanvittigt vigtigt med krudt ind. Ja, til fabrikspriser. Nej. Jo. Så er vi rigtig jyder, når vi køber krudt til fabrikspriser. Jeg er nødt til at sige, vi køber et batteri. Min kære moder. Hendes kæreste havde købt et batteri. Bare sådan, du ved, sådan et batteri, som vi også havde, ikke også? Ja. Men det her, det var altså til gengæld 17 kilo. Hold da kæft. Men han kommer også fra sådan en bøv noget, hvor man er vild med fyrværkeri. Ja, men han brænder jo 2.500-3.000 kroner af hver år. Det er jo helt sindssygt. Ja. Det er jo helt vildt. Her er en af dem, der står derude til klokken 2:30 om natten, der står fyr. Ja. Det er dig. Nej, det er dig. Er mig? Øle. Så får du lige lidt der. Jeg får faktisk... du får ret meget. To her. Og to der. Thanks. Og så kørte den bare. Og så var der bare gang i den. Så hvis der var nogen, der troede, at vi havde et kedeligt nytår, så kan de godt tro igen. For det havde vi. Bytter lige lidt her. Ja. Det her. Yes. Nu er du sådan en kæmpestor røv. To for og så to hø. Ja. Yeah. Du er jo sådan en kæmpe stor røv, der har... Ja, jeg har sat 20 der på dit... på mit domæne. Dit træ der. Ja, jeg satte ham på dit wood. Ja, og det var den der. Og så dem der. Nu bygger jeg altså lige en by mere. Nå. Og du mener et hus? Du bygger et hus mere? Du bygger et hus? Jeg bygger en settlement. Så dig. Så mig. Jeg ved ikke, hvad jeg lige skal sidde og sige. Jeg kan ikke finde på noget at snakke om, Andreas. Nej. Det kan også godt være, at vi bare skal sige, at i år, det bliver vores år, vi kommer til at høre valgkamp hårdere end nogensinde før. Ja. Har du en sekser? Det bliver vildt. Ja, jeg har også en sekser. Det bliver vildt. Det bliver sekser. Seks sælger jo. Hvor er sekser en kæmpe sællert? Mega sællert. Ja. Jamen er der så kun tilbage at sige tak for i dag? Ja, vi ses næste onsdag. Det gør vi. Eller på onsdag. Ja, eller ses. Næste onsdag. Ja. Det må du selv om, hvornår du vil høre afsnittet. Ja. Dov, dov. Dov. Information.